sker. Fordi at det er nemmest. Så er der ikke noget politi herude den her gang. Det er godt. Der er to mænd udenfor. Og en der går rundt om. Keep the people clear if you want it done clean. Der er faktisk et... Oh, der er i hvert fald en... en vagt på bagsiden. Der er ikke nogen vagt inde i selve butikken. Nej, der er heller ikke ret mange folk sådan udenfor. De går lige ud i baglokalet. Der er en her, der går i baggøden heroppe i min retning nu. Ja, vi har en security-vagt heromme. Ja, der er en civil i baglokalet. Ikke nogen vagter. En civil udenfor. Så nu stiller mig. Men vi skal selvfølgelig nok lige have ham her. Jeg kan godt tage ham vagten her bagved. Der skal en, der skal være klar udenfor. Du skal ikke slå ham. Du skal bare, hvad hedder det... Prøv først bare at trykke F og få ham til at smide sig. Det tror jeg ikke, jeg kan. To sekunder, så sniger jeg mig op bag ham. Hvor var der en vagt mere? Det her er det eneste, jeg har set. Så får han... Fuck nu, ja, så ind igennem. Everyone on the deck. Don't move. Få folk ned på jorden. For helvede, hvad? Okay, få lavet taskerne klar. No moving. Fucking stay down. Nok fordi jeg... Jeg ved det sgu ikke. Ej, det var mig, der kom for tæt på vagten. Ja, ikke? Jo. Det var ikke meningen. Jeg troede lige, jeg kunne gå rundt om ham. Hvor mange tasker er det? Det er 4 tasker. Så er vi nødt til at holde stand her. Yes. Der er to nede bagved. Stay down. Der får dem smidt hen i en bunke. Der var sgu en eller anden sikkerhedsvagt her med os. Mange tasker er der der? 5-6 stykker eller noget. 6 tror jeg. Jeg styrer bare, der kender mig. Jeg styrer det her, altså. Der er ikke noget, der går galt her. Åh, vi skal have 8 den her gang. Ja, en hot i musikken vil være rigtig lækkert. Har vi 8 i alt der? Ja. Sikker. Meget sikker. Vi begynder lige at sætte spor på den her opmage, vi er bare for en sikker skud. Der var irriterende det, at de ikke kan dø. Hvor er der en munition? Har det. Der er sådan en medic, der er en medic. Jeg ligger op til, jeg er en medic. Han er helt derovre den der gang. Jeg venter til...
De er færdige. Hold bagfra, der er bare derinde med skjold. Kom til at vende sammen efter dig, så er nogen der skyder. Hallo. Så hvad laver I? Kom med skjold, han er her. De vælter ind i butikken foran. Jeg vil ikke tage dem alle sammen selv. Jeg tror vi har lidt. Kan vi ikke komme ud med nogen? Vent til den siger noget. Okay, så er der fart på. Jamen, der er ikke noget cover herude. To sidste. Stay low. Der er den sidste. Der er det. Jeg støtter. Get the fuck out of here. Det var overkill det der, ikke? Det var det. Det var også derfor, der kom så. De havde så meget armor til at starte med. Ja. Det var lækker arbejde, det der. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke fik lavet